Ja, det er over 25 år siden, jeg uddannede mig selv til Tao-instruktør i Thailand. Det var en kinesisk mester, Mantak Chia hed han, som jeg havde fulgt nogle år, hvor han lavede kurser i Schweiz. Og jeg synes, det var enormt spændende. Så jeg valgte faktisk at tage ned og få en uddannelse. Det tog en måned at uddanne mig dernede, og det var sådan en uddannelse i Qigong og en mild form for Tai Chi. Og det var sådan meget med kroppen og masser af bevægelser for at få energien til at løbe rigtig godt rundt i kroppen og opløse stagnation osv. Så det er sådan meget helende ting, man laver der. Der var så nogle ting, der var nogle meditationer, og så var der en speciel ting, der hed de 6 helende lyde. Og det var sådan lyde, man kunne bruge, hvis man var i en meget stresset situation. Og lydene, de har den effekt og den egenskab, at de går ind og sætter resonans. Altså jeg fremsiger en lyd, som har en bestemt frekvens, og den går så ind og påvirker et organ, et specifikt organ, sådan så, at det organ, kommer i en bedre tilstand. Det sker på den måde, at der er sådan en sæk fascia rundt om organet, og det kan mange gange sådan gro næsten fast og blive fastlåst, når man er hektisk og stresset. Og der er det, når man går ind og lige retter den der lyd mod det der organ, så bløder det op, og den der varme og hede, der derinde, kan komme ud igen, og der kan komme frisk, kølig energi ind i organet. Det, jeg synes, der er rigtig vigtigt, det er at tænke på, hvornår kan jeg bruge det her? Så tænker jeg, der hvor det er oplagt, det er, at hvis man har en eller anden følelse, en eller anden emotion, som man ikke er særlig glad for, at man så kan regulere den. Altså hvis det er, at man er meget vred og har den der, og så bruge leverlyden og sådan vente til en venlighed. Eller hvis man er meget omkring hjertet, som jo ikke særlig er godt at være totalt varm om hjertet, at man så kan bruge den her lyd og finde sådan mere kærlig tone frem. Mere omsorgsfuld tone. Eller hvis man er bekymret, og det handler om milten, det organ milten, så bruge lige præcis den lyd for ligesom at få lagt den der bekymring på hylden. Og regulere. Så på den måde at regulere sine følelser, så man kommer i god balance. Så nu tror jeg bare, jeg vil starte med bevægelsen. Jeg starter med at sidde sådan her, stille og roligt. Og så gør jeg det, at jeg tager hænderne op sådan her. Og så er det med håndryggen, jeg presser opad, samtidig med, at jeg har meget åbne øjne, og så kommer med den der lyd. Så med lungelyden, åbner op her, fører armen ned og lukker øjnene, men fører det her hvide lys ind til lungerne på vejen ned. Smiler til lungerne, sådan en indre smil. Og så sidder jeg og lytter til den lyd, jeg ikke selv udtrykker, men som jeg lige har udtrykt. Sådan altså lydløs, kan man sige. Samme lyd ind i lungerne. Så tager jeg lige en tur til, trækker vejret ind her, åbner øjnene igen, kigger op, presser op. Langsomt går ned, ser det hvide lys, smiler til lungerne, fylder lungerne med hvidt lys. Og så sidder jeg stille og roligt hernede og hører lyden ind i lungerne. Forestiller jeg mig, leger jeg med. Giver jeg god tid her. Med lidt øvelse kan man sagtens høre den der lyd i fantasien.
inde i lungerne. Det var lungelyden. Hvis vi går videre, så tager vi lyden for nyrerne. Nyrerne sidder jo her bagtil. Og det er sådan så, at vi vil godt lige også aktivere dem kropsligt. Så det jeg gør, når jeg siger lyden, det er, at jeg samler benene sådan her. Så tager jeg fat med begge hænder og folder dem her foran knæene. Og så er det, at jeg sætter et lille smule pres på, men pas på ryggen bagtil. Så jeg sætter sådan, når jeg aktiverer lyden, så har jeg sat et lille pres bagpå. Der, så kigger jeg op igen for at få det ud gennem hele den der kanal, der går nedefra. Og så kan jeg bruge en af de der to. Jeg bruger det nederste, som siger tju. Så går jeg op igen, så lukker jeg øjnene, og så forestiller jeg mig, at nyrerne bliver fyldt med dejligt blåt lys. Dejligt blåt lys. Og jeg hører stadigvæk lyden, uden at selv levere den. Jeg forestiller mig bare den der lyd. Jeg smiler til nyrerne. Så åbner jeg øjnene igen, så tager jeg lige en tur til. Jeg samler benene, tager fat herom, og så trækker jeg lidt, uden at jeg gør, sådan så du runder i lænderyggen, og på den måde sætter du et pres på nyrerne. Og så kigger jeg op stadigvæk, fordi jeg skal have den der hede ud af kroppen, og siger, tju. Så rykker jeg ud igen på den her måde her, lukker øjnene og ser dejligt blåt lys strømme ind i nyrerne. Jeg smiler til nyrerne, og jeg hører lyden. Uden selv at frembringe den lige nu. Nu kender jeg lyden. Lad den summe ind i nyrerne. Sådan der. Og den næste lyd, det er leverlyden. Leveren sidder her sådan under ribbenkanten i højre side. Og måden vi aktiverer den på, det er faktisk, at når jeg går op her, folder hænderne, og så går jeg modsat side af leveren her, og så siger jeg åbne op, og lad det grønne lys strømme ind i leveren, smiler til leveren, og sidder et godt stykke tid og lytter til lyden i og omkring leveren. Så åbner jeg øjnene igen, så kører jeg op her, folder hænderne, kører over i venstre side, åbner op, kører ned, ser den grønne farve og hører lyden ud af jer. Selv udtrykker den. Og virkelig sidder et øjeblik og nyder det og smiler til leveren. Det næste hjertelyden, det er lidt af det samme, vi gør, men altså opmærksom på, hvor er det, vi har hjertet henne. Trækker vejret ind til hjertet, så du ved, hvor vi er henne. Og så trækker jeg vejret ind, folder hænderne. Og nu sidder det i venstre side, så nu presser jeg ud i højre side og siger hav. Åbne op. Og lad det røde lys komme ind til hjertet. Og smil til dit hjerte. Læg hænderne i skødet, og så bare sidde et øjeblik og lyt til den lyd, som du lige har frembragt.
og rigtig få den der frekvens til at summe derinde. Sådan der. Vi går videre i programmet. Vi går videre ned til milten. Og milten, den sidder jo hernede, sådan også under ribbenkanten, lidt herovre i venstre side. Så det man gør, når man arbejder med den her, man tager med fingerspidserne her under ribbenkanten, lidt til venstre, og så presser man ind, når man udtrykker lyden, for at lige sætte lidt pres på milten, der ligger lige her ved siden af bugspytkirtlen. Når jeg er her, og så har jeg den der lyd, der er ligesom sådan lidt lille smule uhyggelig, synes jeg, som jeg har der, og siger, luk øjnene, ser det gule lys strømme ind til milten, smiler til milten. Og hører lyden. Sådan der. Og den sidste, det er den, der hedder sådan trævarmerlyden. Det er, at vi er meget varme heroppe normalt. Lidt mindre her og endnu mindre her. Så godt, så der regulerer lidt, så bringer den der hede ned, så vi bedre kan slappe af og bedre sove. Vi ligger mange gange ned og gør det. Men her sidder jeg bare og gør det sådan, og så har jeg den der lyd der. Og hvis man ikke kan sove, så er det rigtig fint at bruge den her. Det var de 6 lyde. At du kan virkelig bruge det i det virkelige liv, og du kan bruge det ikke nødvendigvis, når du sidder om aftenen på sengekanten og gør det, før du går i seng, for det er et rigtig godt tidspunkt at gøre på, men du kan gøre det på mange andre tidspunkter, hvis situationen er til det. Og det kan den være nogle gange her, når man plukker aroniabær. Det er jo også det her med, at man tænker, så mærker du på dem her sådan, er de nu, som de skal være? Når jeg skal lave marmelade eller saft eller hvad jeg skal lave. Og man kan blive bekymret for, tager jeg dem for tidligt, eller er det for sent? Eller. Og så den der bekymring der, den hører jo sådan milten til, og så må du bruge den der mildlyd, og havde det været sådan en ligefrem frygt for et eller andet, så ville det være nyrelyden. Men det er bare for at sige, brug den forskellige steder, når der er et behov. Ja. Men det var det.